Så kører vi. Og det er ikke det. Kører på musikken. Ej! Nej! Ej, for satan, hvor det ligger. Ej! Ej, det kan man ikke. Det kan ikke være det der, mand. Ej, jeg tror ikke, det er noget andet, det der. Du ved det ikke. Ej, det er simpelthen ikke sikkert. Det kan ikke være det. Det kan man ikke gøre, det der. Ej, det kan jeg ikke sige, det der. Ej, hvor er det lækkert. Så er det. Man kan da sige så sygt, mand. Så har jeg sgu da heller ikke set andet før. Ej. Ej, hvor er det lækkert, mand. Det er kraftigt ulækkert, det der. Nå, nu har jeg også set den.